Drück die Bremse rein, du! Drück die Bremse rein! Thank you.
men så røg vi afsted. Fuck, det var fedt at have sådan en god karakter. Ej, jeg tror, jeg nåede at se det. Det nåede ikke at se det. Er du til Messi eller Ronaldo? Tak, Dø. Ja, tak. Så kom vi kommer også lige til at snakke om, at vi blev to af den, de andre ligger og kører 5-6 nu. Ja. Ja. Vi skal bare blive 1-2 i sidste uge. Ja, vi skal bare blive 1-2. Så vi skal blive 1'er nu, og det bliver 2'er næste uge. Ja. Ja, vi hjælper bare de andre. Ja, ja, selvfølgelig. Så var du mange. Ja. Du var meget foran. Ja, vi rykker afsted. Nej, han kom slet ikke i gang. Du sveder lidt. Ja, du kom slet ikke i gang. Nej, men jeg skulle lige, jeg fik lige startet, så ville jeg jo gøre. Nej, ja, jeg gør.